Hvad skal du lave i den sommerferie? Det spørger jeg da Lars Larsen efter. I ved ham med dyneren. Og ham finder jeg selvfølgelig her i golfbyen Gatten. Og så er det en byggeplads. Hvad er det, du har gang i hernede? En ny stor svømmehal. Ja. Og vi laver wellness. Det har vi noget af. Ja, det har det bliver af, også ja. Meget større med ja. Alle de der forskellige bade og, ja. Ja, ja. Og hvad det er den slags. Men noget for familien, ikke? Også for hele familien. Det er for hele familien. Ja, ja. Og der bliver fitnesscenter. Og der bliver også bygget ny bowlingcenter derovre. Får du selv tid til at holde sommerferie i år? Jamen, det får jeg tid til hver år. Ja. Det skal man have tid til. Ja, ikke også? Altså, man skal have ladet batterierne op en gang imellem. Ja. Og det gør jeg altid heroppe i Himmerland i tre uger i hvert fald i juli måned. Så det er fast, du tager her til Himmerland og holder sommerferie? Ja, det har jeg gjort i over 25 år. Så. Og er det, kan man sige, godt nok for dig i parentes? Fordi andre, de tager både på campingferie, charterferie og byferie og sådan. Ja, men der er ingen. Det her, det er Himmerige for os i hvert fald, så vi glæder os hver år til, at det bliver juli. Ja. Vi har da også en vinterferie der, hvor vi tager sydpå, okay. Men jeg synes, det er synd at bruge den danske sommer til at tage sydpå. Ja. Men hvad så da du var bitte knægt, Lars? Var det noget med din mor havde en slikbutik eller en kiosk? Ja, en lille Hjalp du så til der også? Ja, det skulle man jo yde sin del. Arbejde du om sommeren, da du også var også, dreng? Også det, altså, vi kendte slet ikke til det der med at komme nær sagt næsten uden bys. Det var derhjemme, og så måtte vi fire søskende sådan på skift. Hjælp til i butikken, så... Okay. Ej, det var heller ikke så dårligt, var det der? Man kunne godt lige... Det kunne jeg forestille mig. Ja. Jeg tror, jeg var en 19 eller sådan noget, inden jeg prøvede en charterrejse. Det var dengang, det var med noget, der hed bankrejser. Det var fordi, de havde det billigste pris, og det husker jeg, det var en uge til Spanien for 198 kroner. Hold op. Ja. Det var tider dengang. Ja, det var det. Ja. Og så havde jeg så 100 kroner med til at snolde op. Men hvis du skulle foretrække en sommerferie med charter, camping eller... Ja, nej, det bliver så golfferie, det kan jeg jo ikke. Sådan er det. Der er ikke noget at gøre der. Det bliver golfferie. Ja, men det er golfferie også om, når vi tager sydpå. Det må jeg sige. Ja. Vi snakker der samtidig om, hvad pokker fik man tiden til at gå med på en ferie, dem før man spiller golf. Ja. Det der med at bare ligge på stranden og blive skoldet, det er ikke lige dig. Nej, det er det ikke. Havde det været godt hvad det er, så skulle jeg selvfølgelig gå rundt på dit anlæg med golfbilen, men det kan jeg godt sige, det tager vi en anden gang. Ja, det må vi tage en anden dag. Og der har Gatten jo så haft en kæmpe betydning for det også, kan man sige. Det har den haft igen 25 år mindst, fordi jeg tror stadigvæk, at vi boede i Aalborg og hørte om det her ude, og så var det en dag. Jo, min reklamemand, der inviterer, han har købt hus herude, og så inviterer han mig ud, og så faldt vi blandt andet for det, fordi ude ved Vesterhavet, og det hvor vi også havde, hvor vi havde et sommerhus, ja, jamen børnene der i 8-10-12 års alderen, jamen du ved, hvad skal vi nu lave hele tiden den der, og så lå vi mærke til, da vi var heroppe en dag, jamen, vi havde helt glemt, at vi havde den med, fordi de kunne klare sig selv og synes, at det var et fantastisk sted. Så inden jeg kørte hjem om aftenen, der havde jeg faktisk købt et hus. Jeg håber, du får en god sommer hernede, og jeg håber, at det bliver bedre end i dag, fordi vi kunne godt have brugt lidt bedre vejr til at køre rundt. Men jeg håber vi også til weekenden, fordi der har vi vores årlige jysk leverandørgolf, hvor... Okay, så alle vores leverandører kommer herop, og hvor vi hygger sammen. Og... Så lader du dem vinde, ikke? Eller hvad? Eller spiller du for at vinde? Det gør jeg. Det må jeg nok sige. Det gør du godt nok. Ja, det gør jeg. Du er en vinder. Det er godt ved at lade præmien gå videre til nogle andre, men jeg vil vinde, hvis jeg kan. Okay. Jamen, god sommer, Lars. Og tak for, at du var med. Det var da så lidt. Godt.